Siri, hvor vi netop har afsluttet forhandlingsaftalerne om der skal fortsat være slaveri i nordstaterne og sydstaterne. Og nu om til dig, Jelle. Jo, tak Eline, og god aften til alle jer derude. Og med os i studiet i dag, der har vi Mr. Parker. Og hvad var det, dit navn var? Tyrone. Tyrone? Og Billy Joe. Goddag. Og første spørgsmål er, hvad er I blevet enige om i kompromiset? Og hvis vi starter med Billy Joe. Tak for deres svar, Billy Joe. Og Mr. Parker, vil så spørge dig, hvad er dit syn på slaveriet? Jamen altså, jeg mener, at it's horrible. Okay, jeg prøver igen. Ja. Vi fik nogle tekniske problemer nemlig. Men Mr. Park, hvad er dit syn på slaveriet? Jamen altså, jeg mener, at slaveriet det er noget, der hører til fortiden. At alle sorte, de bør være frie. Og at vi alle altså, ligesom skal være lige. Ja. Tak for dit svar, Mr. Parker. Og vi skal over til dig, Billy Joe. Hvad er dit syn på slaveriet? Ja, jeg mener jo så, at slaveriet det er rigtig godt for os alle sammen. Da det giver billig arbejdskraft. Og de effektive, de nære, det må man sige. Tusind tak for dit svar, Billy Joe. Og vi så starter med dig igen, Mr. Parker. Hvad er det vigtigste for den amerikanske økonomi, som du ser det lige nu? Altså, jeg mener, at det vigtigste, det er et industrisamfund. Altså, industriel produktion af hvad end vi har brug for, det er det, der virkelig er vejen frem for os. Tak for dit svar, Mr. Parker. Billy Joe, hvad er det vigtigste for den amerikanske økonomi, som du ser det lige nu? Jeg mener, at det vigtigste er, at vi fastholder vores slavehandel, og at vi producerer rigtig meget bomuld og tobak, og vi så eksporterer det til andre lande, så vi kan hive deres penge ind til os, så vi bliver rigere som nation. Okay, godt svar begge to. Men mener I, hvis vi starter med dig igen, Mr. Parker, at kongressen skal have større magt over de små stater? Og hvorfor? Altså, jeg mener jo, at kongressen godt kan have større magt over staterne, da det jo nok kan betyde, at de vil blive slavefri. Jo. Det er i hvert fald, hvad jeg håber på. Men altså, ja, det er jo, der er mange forskellige holdninger til det. Mener du også, Billy Joe, at kongressen skal have større magt over de små stater? Oh, nej, tværtimod. Jeg mener, at hver stat skal have sin egne muligheder for at vælge lov og regler, så det passer til den stat, vi nu er i. Og jeg er sikker på, at vi i sydstaterne og nordstaterne har forskelligheder, men jeg tror, at det ville gavne os alle sammen, hvis man havde flere rettigheder per stat, i stedet for én styrende magt. Okay, tak. You're going to love this. Trust me. What you're seeing now is my normal state. Okay. Hvad er spørgsmålet? Det samme. Okay. Oh, ja. Tyrone, get over here! Muskeltransitionen styrer impuls og komfortatoriske nervesystem dannet af en synapse, dannet af en synapse. Myostreng koster ATP, kokgrupper, hvad skal der ske? Har noget ATP du skal se? Føl min træning er fantastisk, for jeg er ikke statisk. Idræt! Til jeg føler med det mamarika, og jeg sidder og drikker proteinshakes. Trykker på det teori nu, og vi bruger viden, så vi læser nu. Og min bror, man løfter stadig kilo.